Det er storytime. Storytime. Fuck, det er storytime. Hej alle sammen, og velkommen til den her første episode af Storytime. Og det er fordi, at i dag, der er det Storytime. Og det er fordi, at jeg vil fortælle en historie i dag. Den historie, jeg vil fortælle, det var en gang, at jeg gik til fodbold. Og det tror I nok ikke, når I har set sådan som jeg er. Jeg har set en introvideo en tider. Kors ved ikke, hvordan jeg er, men måske mit udseende, jeg ved ikke. Bare generelt. Jeg er sgu ikke ham, der er bygget til fodbold. Det må jeg nok sige. Dengang, at jeg startede til fodbold, jeg tror, vi gik vel i en 4. klasse dengang. Jeg vil lige sige, at jeg går i 8. nu. Så jeg var vel 10 år dengang, eller sådan noget, da jeg gik til fodbold. Nå, men i hvert fald. Dengang, der gik alle drenge til fodbold i min klasse. Og jeg med en af mine venner, der mødtes de altid, og så tog de med hans far derud, og så blev man selvfølgelig selv hentet. Men så prøvede jeg den dag at tage hjem til den ven, og så havde vi købt nogle fodboldstøvler. Det kan jeg faktisk huske. Og jeg har dem liggende på loftet, jeg kan desværre ikke lige finde dem lige nu, jeg vil ønske jeg kunne. Men det er sådan nogle grønne, nogen stolz 36 kan jeg huske. Pisse stramme og pisse irriterende at løbe i, men jeg gjorde det. Men de støvler der, eller fodboldstøvler hedder det, de var grønne. Og jeg kan huske, at jeg startede til fodbold lige 2 uger efter, at man skulle betale. Så det skulle jeg ikke betale. Og jeg var til træning hver uge faktisk. Det var faktisk meget sjovt. Altså der hvor vi trænede, hvor vi spillede kamp. Så var der også alt det der, hvor man skulle løbe. Og så skulle man lave sådan noget, hvor man løber i sådan nogle cirkler, og så eller dæk, og så løb. Og ikke altid dæk, men nogle gange også sådan hula-hop-ring, nogle cirkler eller sådan noget. Og nogle gange skulle man lave noget målmandstræning, men for det meste spillede vi faktisk meget. Vi spillede sådan 50-50 kamp og sådan noget. Og så tror jeg, vi havde spillet fodbold i cirka de der 3 måneder. Og så kom det sgu til stykket. Så skulle jeg spille kamp. Og den dag, der spillede vi 3 kampe. Vi havde en bane her, en bane her, og vi havde en bane med her. Den her kamp kan jeg ikke huske, hvordan endte. Den her kamp kan jeg heller ikke huske, hvordan endte. Vi spillede den her først, den her, og så den her. Det er også lige meget. Fordi den her, vi skal snakke om, vores nummer 2 kamp. Der kan jeg huske, at ham vennen, at vi altid var hjemme ved. Det var for det meste kun de første par måneder. Så begyndte vi på det andet der. Der er vi foran. Jeg mener det var 4-0. Vi er foran. Og så sker der simpelthen det, at jeg tager bruger lige den her som fodboldbane. Sådan en lille låg. Det her er fodboldbane. Lad os sige det. Den er støvet. Det her, det er så fodboldbanen. Og vores ende er her. Der er så her. Der sker så det, at vi skyder den ud af vores baglinje. Så de får hjørnespark heroppe fra. Og der kan jeg huske, at vi var hjemme, han havde stået på mål her. Og jeg stod cirka der. Og der stod jeg sådan så kiggede. Når jeg kiggede den her vej, så kiggede jeg sådan ned mod her-agtigt, eller op mod der. Så målet var til venstre for mig. Og så kom bolden flyvende ind over her. Og så skal jeg huske, jeg brugte bare højre ben, og så fyrede jeg den bare den vej. Altså, den vej mod vores målmand. Ja, så blev der så lige sagt pift, eller hvad den der fløjt nu gør. Så stod den 4-1. Ham her Mikkel her, han var så dygtig, han scorede i sin anden kamp, han var med i. Og efterfølgende scorede vores eget hold så også. Det er rigtigt enden. Det vil sige, det var et selvmål, jeg lavede. Ja, selvmål, det er ikke så godt. Og der, det kan min stemme heller ikke lige være med til at sige, så den vil heller ikke være god der. Men i hvert fald, vi vandt den kamp 5-1, og jeg scorede vores selvmål. Så ja, jeg var lige så dygtig, at jeg gjorde så, at de tabte 5-0 den kamp der. Men i hvert fald, så håber jeg, at I nød den her episode af Storytime. Den blev ikke så lang, altså der var ikke så meget at fortælle om den her. Nå jo, jeg har lidt ekstra, inden jeg smutter, var jeg dum. Efter den kamp der, så spillede jeg fodbold i en cirka 2 måneder. Og så stoppede jeg, og cirka 2 uger efter at stoppede, der kom betalingsperioden igen. Så jeg slap faktisk for at betale for fodbold der, men same. Men i hvert fald håber I har nydt den her episode af Storytime. Og i hvert fald den kommer ud hver mandag. Og jeg har et par flere historier jeg gerne vil fortælle noget om. Men i hvert fald, hvad synes I om det? Smid et like hvis I godt kunne lide det. Dislike hvis I ikke kunne lide det. Skriv dernede hvad I synes om det. Og så håber jeg bare vi ses i næste video, som faktisk kommer ud i morgen. Og det er en 10 tings tirsdag. Og jeg skal lige finde ud af hvad jeg skal lave med den. Men 100p. Jeg kan love jer for, den bliver bare godt. Og så vil jeg lige huske at slutte af med, som jeg faktisk var nødt til at klippe ind sidst, fordi jeg glemte det, at I kan huske at følge min Snapchat og Instagram, der kommer til at stå lige her.
Men i hvert fald, så håber jeg bare, at vi ses, og fjerner lige navnet. Så er det navn væk. Og så ses vi ellers bare i morgen i 10 Things tirsdag. Hej hej.